said, are you gonna be my girl? Cool. Du ved ikke, hvad du sagde ja til. Godmorgen, godmorgen, og velkommen til den danske brumbasse, Hans Kanal. Ha' en fantastisk dag. Det var simpelthen lyden af Holst. Han hjalp mig med at åbne den her i dag. Sådan det, så er det gjort. Så er vi i gang. Godmorgen, godmorgen og velkommen til. Jeg har et barn, og det råber altid, og det siger jeg. Det larmer, og det spørger, hvornår larmer jeg? Der for eksempel. Godmorgen! Ja, mit navn det er Bob Rohr I.A. Non. Hvis du skulle være i tvivl om, hvem det var. Det er det eneste navn, jeg faktisk kan stave sådan uden lige. Jeg ved ikke, om du ved, hvad det er for noget, men det kaldes røversprog. Det var noget, min søster hun engang lærte mig. Det er det eneste, jeg faktisk kan stave, men jeg kan også det uden ad. Bob Rohr I.A. Non. Og jeg har også tænkt mig at lave det som titlen her på, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den i dag. Stop den lille! Og nu har jeg den på hjernen. Tak, Lortebarn. Lortebarn skal køres til Hobro. Herr Petersen, er du sikker? Er du virkelig sikker på, at det ikke var en god idé lige at få noget accept fra, hvornår man synes, at det er rigtigt eller forkert? Nej, han er sgu ikke en lyvner. Herr Petersen, han er ikke en lyvner. Han siger sandheden, og han siger ærlighed, og han... Det kommer alt sammen fra hjertet af, og det er alt sammen godt ment, fordi... at han vil en det bedste. Og det gør han, fordi han har 7 af de der lortestykker, jeg har en af. Og derfor så han, burde faktisk sætte sig ned og skrive bogen om, hvordan det er at være forældre. Jeg synes, at vi alle sammen ved, hvad der står på side 1, fordi det fortalte han mig i går. Jeg har ikke set den, jeg har ikke fundet en bog, jeg ønsker mig den måske i etårsdagsgave. Etårs hvad? Jamen, jeg gider ikke at putte den på min fødselsdag, fordi der er andre ting, jeg ønsker mig. Julegave, der gider jeg heller ikke putte den på, for der er også andre ting, jeg ønsker mig. Men altså, jeg vil bare gerne måske have den på et andet tidspunkt. Som for eksempel min etårsdagsgave. Hvad? Det ved jeg ikke. Når jeg har lavet et eller andet i et år, så kunne man give mig den som gave der. Ja. Se, mit barn har stress, ikke også? Det er stress, men alligevel så har det tid til det. Der er 12 minutter til vi kører, og jeg har ikke fået morgenmad, så jeg er lidt gnavig. Hvorfor? Hvordan tror du, jeg har det? Du kan bare lade være med at ikke spise morgenmad. Har vi noget morgenmad? Nej, for du har ikke skrevet det på huskesedlen. Du har ikke været med ud at handle ind. Du har ikke... Skal jeg blive ved? Underlig barn. Og når jeg selv lige køber noget til hende, hvad gør hun så? Og lader hun det stå rådden op i din køleskab. Lortebarn. Så er det en kontrabas. Jeg gemmer hun et lige derinde. Det er en kontrabass. Hvor større den var i tasken? Jamen, den er kraftedeme stor sådan her. Og det er imponerende, at folk de kan slæve rundt på den. Og så står bare stiger med store øjne på hendes taske. Jamen, meget. Det er jo klart, den er sgu da stor, mand. Jeg troede, det var sådan en windsurfer eller sådan et eller andet. De har nemlig også store tasker. Hvad mener du med det? Det kom så forkert ud. Jeg var ikke den eneste, der fangte den. Så tig stille. Langsom, langsom, langsom. Langsom, altid langsom. Stadigvæk langsom. Kan I se? Stadigvæk langsom. Langsom, langsom, langsom. Langsom, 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 langsom. Prøv at se alt det varme, du lukker ud på bussen. Bussen, bussen. Ja, så. Hvad nu? Og nu er min mave begyndt at knurre. Jeg tror ikke, jeg er ikke. Vi kunne alle mennesker ikke bare være så høje her. Fordi at... Hvorfor kunne du ikke være så høj her? God dag. Ej, gå væk. Hun vil ikke have en god dag, så kan hun få en dårlig dag. Ha' en dårlig dag. Elsker dig, din bitte løg. Ja, elsker dig. Ja, fuck dig. Okay, tak. Det var responsen på det. Det var da bare dejligt at have et barn. Herr Petersen, er du sikker på det, du sagde i går? Ikke noget? Hej, hej. Dårlig dag. Jeg tror samtidig ikke rigtigt, du ved, hvad du siger. Jeg tror måske, du har været fuld eller sådan noget. Også selvom du aldrig drikker. Også selvom du aldrig drikker. Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg lige har lavet et klip. Om jeg har fået disset Nissan Qashqai-bobble-agtig, eller om jeg har fået fortalt, at herr Petersen ikke drikker, det ved jeg ikke. Men herr Petersen han drikker ikke. Og jeg mangler forsikringssele på. Jeg tror, jeg kommer til at klikke, og så klikker de her igen, og nu ved jeg ikke, om jeg har optaget min datters afgang. Det har jeg måske heller ikke. Åh, fedt nok. Det er da noget lort. Det går ikke særlig godt i dag. Det er jo fredag, og jeg har ikke fået noget at spise, og det er ret irriterende, demotiverende. Så giver det slet ingenting her mening. Overhovedet ingenting, fordi der var en masse intern, og min datter, hun, dengang jeg sagde, elsker dig, så sagde hun bare, fuck dig. Men jeg har lige været nede og afløbet min datter, og nu er jeg på vej hjem til Busseluse. Velkommen til Busseluse! Vi er ude i Busseluse.
Min mave den knurrer som bare pokker, så jeg er svært ved at koncentrere mig om det, jeg egentlig skal. Fordi jeg ikke har morgenmad i maven, kan jeg mærke. På tom mave, der laver man bare flere fejl. Og det tror jeg også, jeg har lavet her til morgen i min videooptagelse. Det var selvfølgelig en sørgelig vinkel, for jeg er lige oppe i snudeskaftet der, men I kan lige komme herop så. Jeg overvejede kraftigt, om jeg skulle tage og køre ind til bageren og lige få noget morgenmad. Når jeg nu ikke har noget morgenmad derhjemme. Fordi hvis jeg kommer hjem og så spiser der, så kan jeg jo ikke spise til middag. Og så ødelægger der først cyklet. Det er bare træls. Nej, det er ikke sikkert, de synes det, men jeg synes det. Og der er mange mennesker, der ikke spiser morgenmad, det ved jeg godt. Jeg holder fast i, at det er en dårlig idé. Jeg holder fast i, at det er klinisk bevist. Klinikisk. Det er bevist på et laboratorium, at morgenmad er det vigtigste måltid i øverste. Om I så har andre modbevisninger, jeg er pisse ligeglad, for jeg kan mærke det i min mave, jeg kan mærke det i mit system, jeg kan mærke det der til at bevare roen, den er der ikke. Jeg kan bare mærke min mave, den... Der er ikke noget at arbejde på fra i går. For helvede, mennesker. For helvede, skal jeg se. Hvis jeg nu slår blå tand til her, det skulle jeg nok have gjort, i stedet for at sidde og køre, mens jeg gør det. Jeg har bare et nummer, jeg meget gerne vil spille for jer, fordi det sætter altid fredagshumøret højere op, og lige i øjeblikket, der føler jeg seriøst, at det ligger på en træer. Der er ikke mere fredagshumør i det. Det er en træer. Det kan jeg godt se, det er lidt noget pølse, ikke? Og jeg skal en masse ting i aften og sådan noget. En gang imellem, så dummer jeg mig. Og jeg tror... god bil. Ja, den var mærkelig. Gul bil. Jeg har fundet ud af, at man leger ikke boblen længere, man leger åbenbart gul bil. Og det har været svært for mig at lære, og det vil jeg gerne love at pointere. Det har været meget svært for Brian om at lære. For Brian han har sagt, det vil jeg ikke finde mig i, I kan ikke bare komme og lave lejen om. Jamen det er heller ikke lejen om, de har bare lavet en anden eller ny leg, eller en leg man til. Så har det været lidt nemmere for mig at forholde mig til. Min ADHD, den vil jeg gerne have været inde på dernede, inden gul bil kom. Nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skal sige. Hvad var jeg ved at sige? Lorte gul bil, mand. Lorte mave. Fredagshumør langt nede. Jo, jeg ved præcis, hvad jeg gerne vil høre. Der plejer jeg at kan løfte mit morgenhumør, og især mit fredagshumør. Hold nu ned, den kan løfte mit fredagshumør. Med Room 5. Og jeg ved ikke med hvilket nummer, det kan jeg ikke huske. Jeg kan bare huske, at den hedder Med Room 5. Kan man ikke det her på? Brian, du kører bus. Ja, jeg ved det godt. Man må ikke, Brian. Nej, så er jeg bare lige grubler. Fordi jeg skal en masse ting i aften, og jeg har... Det var der var en. Min ADHD. Jeg skal have et eller andet pege skylden på, for jeg er sur og knæven. Og i dag, der bliver det min ADHD. Det er min ADHD's skyld, at jeg ikke har fået pakket bilen og bussen. Og klar til at tage hjemmefra, når jeg kommer hjem og får fri. Fordi det var det, der var planen, det der var meningen. Så jeg skal have nogle meget små clips, jeg kan redigere i dag. Det er helt sikkert. Du er tiger stille. Ellers smager den. Ej, jeg er sulten nu. Jo mere jeg tænker over det, værre bliver det. Det samme er det også, når man skal tisse. Jo mere man sidder og tænker over det, værre bliver det. Hvad mener man virkelig skal tisse? Eller... Ja, det skal man jo ikke. Ja, det var noget mærkeligt at sige. Ja, det vil jeg godt. Det er mere ADHD's skyld, at jeg ikke har foretaget mig noget. Jeg sidder og ser en masse de her TikTok-videoer her. Hvor folk de sidder og fortæller om de her forskellige ting og sager, der ligger ind under ADHD. Jeg finder så ud af mere og mere omkring ADHD. Og der er flere og flere ting, der giver mening inden for ADHD. Og hvorfor jeg har det, som jeg har det. Og hvorfor jeg gør, hvad jeg gør. Jeg vidste ikke, jeg troede bare, det var en del af mig. Jeg troede virkelig, jeg var doven. Men der er samtidig, hvis du sætter dig ned, og det er ikke løg. Jeg sad i går i en time og tænkte på, at jeg skulle gå i seng. Men jeg skulle lige se den næste video. Jeg sad og brugte en time på, og min hjerne, som de siger, den råbte og skreg af mig. Gå nu i seng, du bliver glad for det i morgen. Gå nu i seng. Det er sindssygt et eller andet sted at bare sidde der. Og jo tættere den kom på 9, jo mere accepteret min krop, at jeg skulle i seng. Come on, blinker. Yeah, baby. Jo mere den kom på 9 eller 21, jo mere accepteret min krop, at jeg skulle i seng. Og så endte jeg så med at gå i seng klokken... Hvad blev klokken? Den blev 16-17 år, altså lidt andet, da jeg lå i seng. Det var jeg da rimelig irriteret over, fordi jeg kunne da godt have brugt den time mere. Det kan jeg så konstatere nu. Ja, du er da træls med dit lang lys. Synes du ikke selv det, søster Lavkage? Mennesker og lang lys. Jamen, jeg er gnaven på en fredag. Og det er meget lækkert. Det er så dejligt at være gnaven. Jeg kan så godt lide at være gnaven. Jeg elsker at være gnaven. Gnaven. Så laver vi lige 9 minutters klip til os selv igen. Velkommen til bussen! Jeg henter skolebørn, og jeg kører ned ad mudder og grusvej, så min bus rigtig kan blive smudset til. Woohoo! Jeg kan ikke se noget positivt i dag, hvorfor ikke? Det er fredag, Brian. Freitag, donnerstag, montag, dennerstag. Dennerstag, er det så middagstid, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg ved ingenting, jeg er bare... Lad mig være! Sådan, jeg har kørt skolebørnene, og jeg har åbenbart glemt, hvad dag det er. Jeg sad lige og tænkte, det kunne være mega godt, hvis jeg lige skulle over på tankstationen og tanke. Så kunne jeg køre hjem.
Det er så åbenbart ikke onsdag. Det er heller ikke torsdag, heller ikke tirsdag. Så kommer jeg til at tænke på, gud, jeg skal have pensionist i dag. Så tror jeg, det er mandag. Af en eller anden syg årsag, så tror jeg, det er mandag. Så tænker jeg, fedt nok, så den tid, jeg har herude, hvor jeg alligevel plejer at holde derude, der kan jeg da lige nå at få slugt noget morgenmad. Så jeg er på vej op til bageren heroppe, så kommer jeg i tanke om, det er jo ikke den fredag. Eller det er ikke mandag. Det er fredag. Det går ikke godt i dag. Det går ikke godt. Og det værste af det hele er, der er en bager i min egen lokal, eller i min egen by. Der er en bager i den Skørping, jeg lige har valgt. Skørping, ja. Og der er en by, der er en bager i Tarndrup, hvor jeg kører ud nu. Og de er alle tre velrost og er velbesøgt. Er det nederen? Ja, det er fucking nederen, mand. Og jeg er bare motherfucker sulten. Helt vildt, mand. Ej, det er jeg ikke. Jeg kan bare mærke, at det irriterer mig. Jeg kan bare mærke, at det går mig på, og jeg kan mærke det i min mave. Jeg er ikke sulten, som at jeg ved at min mave, den bare krøller sammen og krumper og sådan. Men jeg kan bare mærke det. Måske er det mere min hjerne, der fortæller mig, at jeg er motherfucker sulten, men ikke så, jeg ikke kan udstå det, men det er frustrerende. Jeg spiser altid morgenmad, fordi jeg tænker, det er en god idé. Så er jeg ikke sulten før klokken sent, eller før klokken 12. Og det passer godt ind i min rytme og mit system. Jeg vidste at sprudere med ikke, at det havde så stor indflydelse på mig med det morgenmad der. Og jeg ved også godt, at ADHD er skal sjældent på tom mave. Altså, hvis vi først er på tom mave, vi kan være grokket, vi kan være sure, vi kan skælde ud over ingenting. Det er helt åndssvagt. Der er en TikToker eller sådan et eller andet. Han har sat kamera fast op i hjørnet, hvor hans kæreste, hun sidder over i sofaen. Og hun sidder bare og skælder og smælder ud på den her PC her. Den gør ikke, hvad hun vil, og hun sidder og råber og skriger af den. Og kommer han ind, og så siger han, skat. Og så knurrer hun bare af ham. Han siger, det er bare mig. Nå, ja, undskyld, siger hun så også. Men den her PC, den vil ikke, som jeg vil. Og så siger han, skat, har du fået noget at spise i dag? Du har ikke fået noget at spise i dag. Jo, nej, det kan godt være, jeg ikke har det. Ups, sidder hun så bare. Jeg ved hun godt, hvad det er, han hentyder til. Jeg går lige ud og finder der noget at spise. Og så kører han en tur, og så kommer han tilbage med et eller andet, og så er hun bare helt, ja! Men det er så fedt med folk, der forstår deres partner. Respekt for det. For helvede, mand. Respekt for det. Sådan en har jeg ikke lige fundet endnu. Det er nok derfor, jeg stadig tænker, Labor chase. You are making a good observation, subversion der, dog. Det siger jeg da bare. Så mad har stor indflydelse på vores dag. En midt ADHD er meget rar at være sammen med en beruset, skulle jeg sige. En fuld ADHD er meget bedre at være sammen med en beruset. Ej, det giver ikke mere. Pointen er bare, at vi bare raster ved omkring på midt mave. Fuld mave. Mave med mad i. Og det har jeg også selv bemærket, når det er, at jeg har de dage, hvor jeg ikke har fået middagsmad, omkring klokken 12. Jeg kan være, altså, jeg kører mere aggressivt, trods jeg har kunder med. Jeg kører ikke sådan, så det bliver ubehageligt for dem, men jeg kører bare mere aggressivt, end jeg normalt gør med kunder i. Jeg kan også godt mærke, at jeg sidder og bander og svogler ind i mig selv over folk, der det pittetesser lige pludselig ude på vejen. Hvis jeg har mad i maven og kommer fra middag, så kan jeg bedre, forholde mig og forstå og følge de mennesker, der kører ud på vejen. Altså, jeg kan bedre forstå deres tankegang, eller prøve at være forståelig over for dem. Nå, ja, det var fordi, du... Jamen, du... Ja, det er også rigtigt. Du glemte at blinke, og det er også bare okay. Altså, det kan jo ske. Men vær sød og blink næste gang. Og så kører... Altså, det er jo ikke fordi, jeg snakker med dem sådan ansigt til ansigt, vel? Det er fordi, jeg sidder og konstaterer, nå, der drejte den af, sådan der, ikke? Og den glemte bare at blinke, fordi den sad og snakkede i telefon eller et eller andet. Jeg er meget mere forståelig. Meget mere forståelig, når jeg har fået noget at spise. Det er helt håndsvagt. Jeg kan sidde ud. Nå ja, man. Og give mere afstand til den næste forankørende. Vær hurtigere på at fange deres rytme, i stedet for at sidde og skælde ud over, hvordan de kører. Fordi på mæt mave, der kan jeg snilt finde ud af, nå, du vil okay, men du tager, det er det system, du kører. Altså, jeg vender mig til mange ting herude, og jeg finder hurtigt ud af et system eller en rytme, hvordan folk de kører. Med mindre det er unge mennesker, der kører op til et lyskryds bremser for at gas op til næste lyskryds og bremse for at få rød hele tiden. Ikke? Det system kører jeg ikke. Og elastikkørsel bryder jeg heller ikke om. Så tager jeg heller endnu længere afstand, og så kigger jeg på den allerførste bil, og så prøver jeg at afstandsbedømme min kørsel på deres. Plus at jeg så har givet dem ekstra plads til, at der så er nogen, der ligger og tænker blablabla, og overhaler mig for at komme op til den der elastikkørsel der, for så at jeg kommer en plads længere bagud. Det er så hvad det er. Men når jeg har mad i maven, så kan jeg nemmere kontrollere det.
Nemmere at forholde mig til det, nemmere at forstå det. Det er håndsvagt, men det er rigtigt. Det bliver en ADHD madmangels videooplevelse i dag. Lige indtil at få noget i maven, så finder vi et andet emne. Det er helt sikkert. Jeg glemte måske at sige, at jeg er på vej ud efter mine pensionister. Men det er jeg altså. Jeg er på vej ud efter mine pensionister, mine fredagspensionister. Så jeg skal først hjemmefra igen, måske hvis jeg er heldig, omkring 12, omkring klokken 12, hvor jeg plejer at være 12.30 for at køre over til at hente skolebørn over på Skørving skole. Men det er det ikke om mandagen. Om fredagen er det ikke så. Ikke som så, nej. Jeg har lige afleveret mine pensionister, så går turen over til brændstofstationen Tanken. Vi mangler 3 streger på min bus. It is forfølgelig, det bølge mølge. Der er i hvert fald lige bestemt mig for det der. Nu skal fredagsmøllet op. Nu skal vi have noget æ. Nu skal det bare blive godt. Alt sammen. Håber jeg. Det skulle så åbenbart, ikke? Fanden er der gennem dig? Så kom der i gang, mand. Din bums. Prøv lige at ødelægge mit fredagsmøllet alligevel, hva'? Og der må Bassi. Så forsvandt Bassen, okay. Fuck, der hun ringte. Det var bare mega dårlig start. Jeg lige glædte mig. Sådan, nu tager vi den. Den er bare fed. Så du siger, hvad du vil. Den er bare fed. Du vil sige, hvad du vil. Den er bare fed. Og så er den det bare. Og det er ikke engang løgn. Den er bare fed. Men jeg vil bare sige, at jeg skal have noget i. Det er hunder. For jeg er stadigvæk sulten. Det er stadigvæk et issue. It's you. It is you. It's you. It's you. No, it's not me. It's somebody else, motherfucker. Jeg har tænkt lidt på, om jeg skulle have 2 grove birkes. En til nu og en til middag. Og så lige en høj snak. Det er fredag. Fredagskage. Fredagshumør. Og så lige en liter kakaomælk. Og så over til hvad den hedder. Over til den lokale købmand. Og så købe noget toastbrød. Og noget skinke og noget ost. Og noget hamburg. Fordi min datter, hun spurgte efter, om hun ikke kunne få toast. Og så siger jeg, altså du kan da godt få toast, men jeg er ikke hjemme, fordi jeg er ikke hjemme til at lave mad jo. Og så ved jeg bare, når jeg kommer hjem, så kunne jeg godt spise en toast der. Og så sad jeg så og tænkte, i stedet for 2 grove birkes, måske 1 grove birkes, og så toast. Altså jeg sværger, toast er bare godt. Jeg ved ikke hvorfor, men det er en svaghed jeg har, og det smager bare godt, og toast er bare godt, og jeg kan lide. Jeg koncentrerer mig lige med, hvad bilen foran mig kører, fordi jeg har en lasterbil lige på nummeren. Plan. Ej, ikke lige på nogen plan, det er sådan lidt forkert sagt. Han er nok 1,5 lastbil længde væk fra mig nu. Men det var han ikke dengang, det vi startede. Spørgsmålet er, om den accelererer tilstrækkeligt, eller om den bare tænker og kom ud og tuller, men det gjorde den ikke. Den accelererede fantastisk godt. Og nu ligger lastbilen en vognlængde fra mig. Ikke min egen, men lastbillængde. Jeg laver igen en lang klip. Jeg skal lade være. Jeg skal gøre det kortere. Jeg synes selv, jeg var inde i en god steam på den på et tidspunkt, hvor jeg lavede kort clips, lavede vlogs, der var omkring, nu har jeg siddet og kigget efter nemlig, for jeg ligesom kan holde mig til tallene. Omkring de 20. Omkring 24, 25, 27, deromkring. Så laver jeg sådan, så ryger jeg ud af den gode steam, der var lige der. Hvor jeg så ryger ind i de der 40 stykker, eller sådan et eller andet. Det er altså ikke særlig fedt. Das ist bare sehr træls. Fordi det havde jeg ikke planlagt. Gud. Shit lord. Jeg var så undskyld, Überfürst. Nå nej, den skal først afleveres nu. Gud. Så det går nok. Det er okay, Überfürst. Det var mig, der har glemt det. Men jeg var så god tid i dag, det var helt åndssvagt. Jeg havde en, der ikke skulle med, og det var det. Og det var nok til, at jeg var der over 58. Men jeg gik jo med ind, og så stod jeg og snakkede og sådan noget der. Jeg kom den første fra 4 minutter over. Altså. Men de skal først afleveres, er det 12 eller sådan noget, 12-13 stykker, tror jeg nok, det er. Men jeg kan ikke gøre for, altså jeg kørte virkelig langsomt. Jeg kørte pænt, udover det sædvanlige pænt. Det jeg gjorde, det var økonomisk kørsel.
Hvad vil det sige? Det vil sige, at du kører langsomt, du kører pænt, du kører... Du lader den rulle, når du har muligheden for det. For eksempel så kan jeg rulle fra et 60 km skilt, som ligger 1,5 km væk fra, fra T-kryds. Og så kan jeg bare rulle derned ad bakken hele vejen ned. Jeg kan oven i købet gear ned til fjerde gear, og så stadigvæk rulle ned til krydset, og stadigvæk have for meget fart på, så jeg skal træde på bremsen. Men der skal ikke ligge nogen bag ved mig, fordi de bliver sindssyge af det. Det gør man. Man bliver sindssyg af økonomikørsel, fordi jamen, alt tager bare lang tid. Du skal også tage lang tid om at accelerere, for eksempel. Det skal du også. Der er nogen, der siger, at det er godt at accelerere, men hvis du så kan springe nogle gear over, så kan du så accelerere lidt hurtigere. Om det er en fordel, det ved jeg ikke. Men det kan. Så skal du ikke igennem den samme, hvad hedder det, omdrejningsmængde, hastighed-agtigt eller andet. Der er bare nogen, der har øjen i røven, altså. Jamen, jeg sad også og overvejede lidt, om jeg skulle blinke til ham. Fordi at, jeg havde godt lidt på fornemmelsen, at det var sådan en dem, der ikke kunne se. Jeg ved ikke hvorfor, men der er bare nogle gange, så har man sådan en fornemmelse. Det der, det er godt. Det der, det er skidt. Det er mavefornemmelse, men man kan ikke bruge en mavefornemmelse i forhold til det her. Ja. Det kan jeg. Så sidder man bare ærger sig bagefter. Det var en dårlig mavefornemmelse, jeg havde. Ej, det giver ingen mening på det. Okay. Over tank. En kvinde smukker en Beyoncé og får det chill. For penge kun problemer, men hun kommer der flip. Jeg er så alt for en bitch. Three, take my hand and come with me because you look so fine. I really wanna make you mine. Don't need the money when you look like that, do you, honey? Long brown hair, she's so sweet with her impact stare. Alright, with her little weave and gun, must say. I said, are you gonna be my girl? Cool. Du ved ikke, hvad du sagde ja til. Ja, jeg laver det. You're so fine and really wanna make you mine. So fine and really wanna make you mine. The face like that, do ya? Fat boots, long brown hair. Yeah, back stare. Well, I can see the other man. Yeah. Let you get away. Yeah. I said, are you gonna be my girl? Det er sjovt, der er to rytmer i den her. Answer the fucking question, girl. I said, oh, you're gonna be my girl. Det er faktisk den, jeg forsøgte at reklamere med den anden dag. Hals Notion, ja. Jeg mener også, den hed... Nej, den hed Jingle. Jeg mener, den hed Jungle. Jeg er ude at køre igen, og jeg er på vej over efter mine pensionister, og så begynder resten af min dag faktisk. Yes! Wow, den kommer lidt stærkere, ikke? Kan du være? Jeg håber, du kan være der om det. Jeg synes, den kom stærkere, end den gjorde, men det gjorde den måske slet ikke. Det gjorde hun åbenbart, og hun synes åbenbart også, den kom stærkere, end den gjorde, men det gjorde den bare slet ikke! Den kom bare slet ikke særlig stærk! Så kunne jeg sagtens have været ude foran ham. Vi har ingen grund til at slå os selv ihjel, vi har ingen grund til at dø, vi har stadigvæk noget at leve for. Og det er sgu ikke på grund af lort i faren, nej, nu stopper I. Det er vist forældrene, der sidder og siger sådan noget derude. Jeg sad i går og tænkte på egentlig. Jeg ved ikke en dyt om nogen af jer. Hvad har lukket jer til? Altså, hvad er det, der har gjort, at I kom herind? Og to, hvad er det, der gør, at I bliver? I må meget gerne skrive svar ned i kommentarfeltet. Og hvis I har lyst til en lang stil, så kan vi tilføje nogle spørgsmål. Fordi jeg har flere spørgsmål. Jeg har også noget som, hvem er I? Altså, ikke er I en dreng eller en pige eller en så høj eller noget, eller går i skole. Men jo, lidt, hvad laver I? Hvor gamle er I? Hvor kommer I fra? Hvor i landet? Så der er sådan nogle forskellige spørgsmål, der rejser sig, fordi jeg undrer mig over, hvad det er for nogle personligheder, der sidder ude på den anden side af skærmen og modtager det her. Har I også bogstaver, I slåsser med, eller finder I bare den her kløvning her enormt underholdende, eller finder I noget til fælles med ham, eller har I noget, I elsker at have på ham, eller... Jeg ved det ikke. Der er nogen, der kommer ind og ser min video og smider en dislike. Og der var en, der var kraftig god til det på et tidspunkt. Jeg har ikke fundet ud af, hvem det er. Og det var sjovt nok, det var bare en periode, hvor det sådan ligesom blev gentagende. Og så tænkte jeg,
Det kan ikke passe, at man kommer ind og ser alle mine videoer og ikke synes om dem. Hvorfor fanden kommer man så herind? Så tænker jeg, så må det være, fordi man har et had, eller man har et eller andet, man skal af med, eller et eller andet. Jeg ved det ikke, men man bliver bare forundrende over, hvad det egentlig er, der foregår. Og jeg undrer mig over, hvad der foregår ude på den anden side. Så her var en række spørgsmål til jer, fra mig til jer, for jeg vil også gerne vide noget om jer. Jeg vil gerne vide, hej børn, hvad alder har vi med at gøre? Hvad aldersgruppe befinder vi os i? Sværmer den ud over det hele, og jeg stoler ikke en ski på de informationer, jeg får igennem YouTube. Jeg er ikke særlig langt derover til den næste tur, det er faktisk her i Terndrup, og jeg holder i Terndrup. Så jeg har fået en passager her. Og jeg tror, jeg har kørt med en før, men jeg er ikke sikker. Tuk-tuk bliver bare aldrig sejt. Det gør det bare ikke. Og uanset hvor meget du pimper og gejler og skidt, så bliver bare aldrig sejt. Ja, der kom en lige rullende rundt om hjørnet. Det jeg vil sige, det var bare, at jeg har fået... Jeg kunne ikke dy mig, så jeg kørte direkte i bageren. Og så fik jeg en dejlig grovbirkes og en fransk snegl. Han slog så høj en ski, jeg kunne høre den herind. Så kan jeg godt forstå, at han gik rundt derude. Så havde hun også ondt i maven. Aner ikke, hvad det går ud på. De er med show. Ja, jeg kan ikke flaske dem. Jeg skal være over 23. Jeg fik et rundt birkes, og jeg glemte min kakao. Men jeg tror heller ikke, jeg kunne have inhaleret den. Jo, det kunne jeg godt, men så er der ikke været plads til andet. Og så fik jeg 2 toast til middag. Så jeg kom hjem klokken 9:40, og så skyndte jeg mig at proppe den ud i skruten, og så gik jeg ind og redigerede. Jeg nåede lige akkurat at redigere det. Så har jeg i hvert fald den del færdig. Og det er sjovt nok. Bare den i sig selv tager allerede 20 minutter. Og det er 4 klip. Den bliver lang. Så spørgsmålet, hvordan jeg skal gøre de næste 2 dage. Eller i aften, og så i morgen. Jeg aner ikke, hvad det byder på. Jeg aner ikke, hvordan det ser ud, eller hvad der sker. Så jeg har ingen idé om, hvor meget eller hvor lidt det kommer til at fylde. Og spørgsmålet er, man deler ikke dage op. Det er jeg sikker på, og det siger herr Pedersen også. Max 48 timer efter videoen er optaget. Og det kan han jo godt have ret i. Ellers er det ikke en... Men det er stadigvæk en vlog. Det er stadigvæk en videolog, uanset... Hvornår du ser den, så er det jo stadigvæk en videovlog, eller vlog. Hold lige øje med 2 gamle høns, der gerne måske over, vi er over vejen, men de beslutter sig for at fortsætte op gaden. Jeg kører over hen af kunden, og så tror jeg måske, uden at være sikker i min sag, nej, der er plads til en. Der er plads til en køretur mere, det er jeg sikker på. Plads til en køretur mere. Han så da godt nok gal ud, ham der. Hold da op. Alle har set nogen så glad på en sur måde. Og du bliver lige inde på fortovet. Så er der bare så mew. Nu står bare der, og de der 2, det er muskler. Nu får jeg testet den ind. Nu får en pin i øjet. Det er ikke så godt. Skal du flyve tæsk, eller hvad siger den så bare? At du kan vente, der skal jeg satan ned. Og man kan godt nok se, den ene er lidt større end den anden. Men den har gået på mod den bitte. Det skal man alligevel respektere. Den store, den er bare fuldstændig glad. Lad mig i fred, drenge. Jeg skal bare have mit drogtykken. Anden gear så op ad bakke. Det går. Det gik. Jeg er sej. Vi har afleveret den tur, vi lige har været ude med. Den vi hentede over i Terndrup. Så nu er den bitte fyr på jul op i Skibsted kommet. Endelig sjovt, han har. Han hedder bare den bitte fyr på jul. Det er nok dumt at køre den her vej. Det ved jeg ikke. Jeg skal bare være derude sådan cirka deromkring. Og der er 40 minutter til. Så lang tid tager det ikke om at køre den. Vi rammer også snart et sjovt tal hernede foran. Den står på 32, 99, 96. Men det er fredag. Den har jeg glemt at fortælle jer. Det er den anden hjørne, så det er Schumacher, Michael Schumachers fødselsdag. Og Ralf Schumacher. De er jo ikke tvillinger, Brian. Nej, de bliver bare født med året. Det er lige meget. Hvorfor skal I ødelægge det? Det er den anden hjørne. Bussemannen sang. De ville, at han skulle rende til næsen hele natten lang. Ej. Jeg vil bare sige, vi er på vej op til den bitte fyr. Derefter så er det skolebørnene. Klokken 15. Og jeg kommer kun lige afret til tiden, som jeg plejer. Men vi ses der imellem. 1,7 derop der er jeg har kørt for langt fra at tage det der 33.000. Dammit. Sådan kan det gå, når man ikke passer på. Og så har jeg lige siddet og hørt D&D. Og hvor gammel er jeg? Jeg er 42,0. Det er lige gået op for mig, at de siger, hey, I get mad, but there's no fuel left but the... Og det kan jeg så ikke sige. Fumes. Altså benzindampende. Og jeg har altid sunget med på den sang og sagt, der er ikke nogen, der falder flyvelums. Og jeg anede ikke, hvad det var, de sagde for det. Det giver ingen mening. Det har aldrig givet mening for mig. Det gjorde det så i dag. Der er en. Og jeg har aldrig set i det der papir, hvad der egentlig står i den. Ej, pinligt, mand. Pinligt.
Det er simpelthen for meget det gode. Og sådan nogle oplevelser har jeg engang med. Jeg sidder i min egen verden, og jeg lægger ikke mærke til. Altså, det er ikke fordi, jeg sætter mig ned og tænker, i dag der hører jeg Dale Nehm efter. Nej, det sker ubevidst. Og så er det endnu værre, synes jeg. Så er det endnu sjovere med endnu værre på. Der kommer en bussemand. Bussemand, og han hilser ikke. Han hilser ikke. Nej. Ja, det er bussemand, han er helt sikkert. Er det bussemand, bussemand, bussemand? Vi er kommet til den sidste tur. Ja, jeg bruger smak rigtig ledningen, den sidder i klemme heromme bagved. Det er ikke så godt. Det er hvad det ender med at skade den på samme måde, som det gjorde med den anden. Vi ved det ikke. Nå, uanset hvad, så er der bare noget træls noget. Det forstår jeg faktisk ikke. Nej, det irriterer mig faktisk lidt. Sådan der. Sådan der. Så sidder den ikke fast. Så en slem lille guitar. Hvorfor blinker du ikke? Din åben bukt, mand. Og så kører bare en traktor op for den, så kan det ikke betale sig. Jeg er på vej over til min 15. tur og skolebørnene og så videre. Nu er det spændende at se, hvem der skal med, og hvem der ikke skal med. Fordi der er kun én, jeg tror, jeg ved, der ikke skal med. Og det er ikke mig. Ej, der er to. Og nu har hun altså op bag en traktor, så bliver jeg forsinket igen. Det er allerede 47. Har jeg for stress af det? Tidskone her. Erhvervstidskone. Og så hvis der kommer en eller anden blæsende rundt om hjørnet der. I en Ferrari. Okay, nej, der går heste ude på en mark. Nej, der går heste løst omkring. Nej, det er bare en eller anden, der gik over vejen med noget heste. Hvorfor er det kun én, der kunne finde ud af at overhale? Og han lå inde midt i en Mercedes. Jeg har også en Mercedes, så jeg vil også gerne flytte jer. Jeg er ikke tæt til det pace her, mand. Jeg håber, han skal ind på gården om der, for så får jeg stress. Der er langt, hvis han skal derover, og der er ikke en eneste af de her bøvhoveder, der kan finde ud af at overhale en traktor. Du skal op over 45 km i timen, så overhaler du traktor. Og inden du er op på 80, så er du dobbelt hastighed. Åh, men jeg går hjem. Og så er der bare elastikkørsel af en anden verden. Der er sådan nogle bryggerheste, den her. Hold i bryggerheste. Prøv at se. Der er en bryggerheste. Kommer lige der. Bryggerheste. Og en bryggerheste. Sådan der. Bryggerheste. Så gasser de op for så bremse helt vildt. Altså, I ved det. Den kører 45, mand. Kræftet helvede, fuck. Jamen, jeg forstår samtidig ikke. Samtidig så forstår jeg ikke mennesker. Og om det inkluderer jer eller ej, det ved jeg ikke. Men I har bare at køre pænt og køre ordentligt. Sådan. Så drejer bøvmosen af. Og så har jeg 4 bøvmos tilbage, for at køre den bøvmos med den der. Kør ned på motorvejen med jer for delen, så jeg kommer over til mine skolebørn. For I virker åbenbart, som om I ikke har nogen idé om, hvad jeres biler kan. Hvis man rykker lidt rundt i gearkassen, ikke også? Sådan ned i tredje gear for eksempel. Så kan du faktisk flytte den rimelig hurtigt lige pludselig. Så bliver den en rap bil, uanset hvad bil du har. Lige præcis. Tak. Hvorfor kan du finde ud af det der, men du kan ikke... Og du skulle lige tage ned af den der. Du er crazy. Han var på vej ned af en tilkørselsrampe. Nej, afkørselsrampe. Og han skal på. Så kan jeg godt se, så er det forkert, ikke? Så er det skolebørn. Kom så, skolebørn. Og I har bare været hurtige i dag. Snel, bitte snel. For jeg har ikke pakket taske eller noget som helst. Nej, jeg ved heller ikke. Jeg har pakket kameratasken, som er den eneste og den vigtigste. Og så skal jeg fatte noget sodavand. Det var sådan set, hvad jeg skulle have med ned til Svandene. Det var alt, hvad han ønskede bad om. Resten, det synes han, det havde han. Og det gør vi bare. Jeg har keine kleine problemer, kan bedst. Hold løs. Jeg overvejer lidt, om jeg skal køre til Tyskland. Jeg har 2 rammer tilbage. Så sætter jeg 1 finger op. Jeg har 2 rammer tilbage. Og den ene har jeg taget hul af. Så jeg har 1 ramme tilbage, der er helt, og 1 ramme tilbage, der er påbegyndt. Om det vil være en god idé lige at gøre det. Men jeg ved jo heller ikke, hvornår jeg er færdig ved Svante. Jeg tror, jeg tager mit pas med, så er jeg på den sikre side. Fordi jeg får ikke fyldt bilen op med anden min kamerataske, undertøj og friske strømper. Og deodorant og noget. Sådan lige badeværelsesbesøg-agtigt et eller andet, tænker jeg. Klub 27 i VIP. Fedt mok. Hør, hvad? At der er en vej, som vi ikke har gået. Hvad det for noget? For afgrunden blot og hende sin ven. På tom og bare en tid at finde mig. Godt, nu kan jeg kende dig igen, og folk de venter. Og homies, der er stadig kun ud af skide. Ja, det er ligesom om, der mangler noget her, har jeg lagt mærke til. Det er selvfølgelig lidt træls. Men det, der mangler, tænker jeg, er, at jeg fortæller, at jeg kører fra skolebørnene af, og så kører jeg hjem for at pakke mine ting, og så tager jeg over i bilen. Så det vil sige, at det næste klip, du ser mig i, det er over i køretøjet på vej ned mod Svante. Godt, så er jeg ude i bilen og på vej nord og sydpå faktisk. Det er bare lige det, jeg vil sige, og jeg er på vej ned til Svante. Og jeg er først nede ved Svante omkring 8-tiden eller sådan noget. Så det er bare lige noget, man gør. Men nu har jeg pakket bilen, og jeg er på farten, og det er jo så det, der er det vigtigste. Jeg skal lige holde øje med, om den der, den kører ikke så stærkt. Så jeg kan godt komme ind foran, så spørgsmålet, om der var noget i mellemtiden. Det synes jeg ikke, jeg lader mærke til. Det var der heller ikke. Se selv. Jo, det var der sgu. Der var lige en bil. Men det når vi nok. Vi skal kun op på 60 km i timen, og det er vi allerede. 64, så kører vi 60. 67, 68, vi er op på 70. Vi når det. Jeg skal have købt noget sodavand på vejen ned. Det er det næste stop. Det er lige at få noget sodavand med, så han har noget at blande op i. Og så vi har noget,
noget at drikke af. Han havde plads, på, plads til et på scooteren, og det forstår man godt. En scooter er ligesom lidt begrænset med pladsen plads. Yes. Så sted og sted. Og så er vi, det var højst sandsynligt Svend, der svarede. Sodavand, næste stop. Så har jeg hentet sodavand. Det vil sige, at vi har noget blandet op med nu. Og så kommer jeg lige til at tage en tivlistang. Jeg tror godt nok, det var en chokofant, det var det, jeg havde lyst til, men den, det går vel også nok. Så skal vi bare ud herindefra. Aner ikke, hvordan det er. Jeg kommer ikke så tit i Viborg. Jeg sidder lige her. I tilfælde, jeg skulle i tvivl. Jeg har overset dem eller sådan noget. Så er vi dem der på farten igen. Kommer lidt med hjul på der og sådan noget der. Det vil sige, at jeg skal ud den vej der. Så gør jeg lige det. Det tror jeg da i hvert fald, at det virker som om, at det er den her vej, vi skal ud. På gensyn, tak for besøget. Jamen det var slet, det var slet. Jeg er på farten. Vi ses. Nede ved Svante. Må jeg se, om jeg kan finde den i. Jeg skal først finde ud herfra. Så er jeg landet i noget, der hedder Tinghøj. Ude for Svantes bolig. Jeg bor lige derinde. Lige derinde. Lige landet. Jeg har iført mig en jakke, for der er sådan rimelig, der er faktisk blevet rimelig køligt. Jeg vil gå op og banke på Svantes dør, se om han er nok så havse. Jeg håber det, han er, for så er han godt nok kørt langt og forgæves. Nej, der holder han to hjuler dernede. Svantes kvær banker vi lige på, se om han er, om der er liv i ham. Ja. Den er ikke hurtigt, den ringklokke, der er den ikke. Nej. Det er godt nok fint hvidt lys, han er, i forhold til det gule lys indenfor. Den er god nok. Han er hjemme. Men han vil ikke lukke os ind. Nå, okay. Dags, Svante. Dags. Længe siden. Gør det til dig. I lige måde. Og det var hurtigt, end du sagde? Jamen, det var fordi, at der var medvind. Det må der have været. Det må der have været. Ja. Så har der været en eller anden form for medvind, fordi jeg kørte, jeg startede på 530 derhjemme, og den står på 510. Og sidste gang, jeg kørte herned, der lavede jeg også benzin på vejen herned. Så jeg ved ikke, der må virkelig have været god medvind. Ej, det der var ikke så meget trafik, dengang da klokken nemlig blev, dengang der var inde i Rema, for hendes sodavand. Elvis, ja, for syre, ja, eller hvad sker der? Er det noget nyt, eller? Nej, ja, det er bare fordi, det ikke er sat i dag. Okay. Jamen, ja, der kunne godt være Elvis gemt derinde bagved. Jo, der kunne være mange ting. Smølfer og frakler og alt muligt. Ja. Nå, jamen jeg landede nede hos Vante, og du snakkede om at spise, ikke også? Ja, så ja. Tænker du er sulten. Jo, det må jeg nok tilstå. Og hvad har du på menuen? Burger. Og på og hvis, ja, Svante han laver god med. Han laver det fra bunden af som regel, det plejer han altid at gøre. Så den eneste del, jeg faktisk gerne vil sige nej tak til, det er tomat. Ingen tomater? Ja, ja lige præcis, så han købte 4 tomater. Jeg overvejede faktisk at skrive det til ham, og tænkte, ej, han kan sikkert godt lide dem, så ja, lige præcis. Så ingen skade sket. Whoop, den lever stadigvæk. Det er jo ketchupen, der røg ud af skabet. Den vidste, den skulle ud, når tomaten ikke virker. Nå, jeg går lige ind og kigger. Vi går lige ind og kigger. Er der sket noget spændende? Nej. Han har fået tv herinde. Og så har du fået en ny computer. Ja, så der er to computere nu. Interessant. Skal vi være nede i kælderen? Nej, det er bare fordi, det er en kartofler. Okay. Jamen, jeg kan bare huske, du snakker om trommesæt. Har du sådan noget med koskin og sådan noget? Nej, det er det, der står. Det er det derinde. Okay. Jeg ved ikke, hvad næste afdeling er. Jeg plejer som regel at kan informere jer om, hvad det næste er, der sker, eller hvor vi ses næste gang, eller hvad der. Det jeg kender ikke lige. Biksen, så vi ses næste gang, når vi er ved at spise eller har spist. Det er vist det nærmeste, jeg kan komme på det. Jeg sagde vist nok, at jeg vil ind. Det bliver så efterspisen. To burger, bløf. Og så en gang kom frit fra mig. Altså det er like lige ind på facen der. Svend, han kan godt lave, han går af dem. Fuger. Dejligt. Er vi sådan set færdige med at spise? Desværre så kommer du for sent til. Og hvorfor? Det er jo fordi Brian han valgte at sætte kameraet ind i et andet lokale. Og så glemmer man alt om det, og så sidder man og snakker, og lige pludselig har man lagt mærke til, klokken er nu mange, og der er jo tomme tallerkener. Så det er magen. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave nu. Drik? Det kan vi godt. Så gør vi det. Okay. Vi kunne da lige sige tak til Svante for mig. Tak for mig. Velbekomme. Så har vi styr på. Så har vi også været høflige. Så I skal ikke gå og tro, jeg er uhøflig hele tiden. Svante skal til at være kreativ med drikkevarer. Skal han have en brandbil? Lige præcis. Med udrykning. Med udrykning. Wee-wee. Jeg ved ikke, at din seres unge gik ind og vendte brandbil af. Det ved jeg faktisk ikke. Det er derfor, jeg spurgte dem her den anden. Jeg spurgte dem i dag. Om hvad det er, der sidder ude på den anden side. Ja. Så håber jeg, at I vil være så søde og kommentere på det også. Fordi ellers så det her måske ikke. Altså, jeg forklare det. En brandbil er Jægermeister og rød sodavand. Og en brandbil med udrykning er sådan, at man også putter vodka i. Lige præcis. Er de begyndt på det? Det var Svante, der knurrede. Ja.
tavst. Svendes knurring meget tavst. Jeg kan til nød gå med på det på sådan store dåser, flasker et eller andet på en halv liters. Det er ikke okay. Den er ikke til at drikke af. Nej. Jeg ved så godt, at alle bartender, de grummer, synes jeg. Det her skal vi kunne gøre i fri hånd. Nej, jeg bliver bare hende der, jeg ved ikke, har du set den der video på YouTube, med sådan en, der står i sådan et amerikansk program og sådan lidt. Ja, så kan vi lave den her, så skal du have, så skal du bare lige have 2 centiliter vodka, og så gluk, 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 og det er væsentligt mere end 2 centiliter vodka. Hun tager bare et halvt glas, sådan, de 2 centiliter. 2 centiliter i stedet. Og så kan lige Thomas med noget dansk vand, så bare tænker sådan lidt, det der, det er sådan, det er ikke engang half and half. Det er sådan, ja. Og så får du sådan en pæn brun farve. Så er der serveret, du. Så sidder Svante og mig lige ind i Svantes stue. Han har et klaver. Det er faktisk noget, han kan spille på. Men vi sidder lige foran en lille gevæsen og en gevæsen, og så har han åbenbart fået nogle chips frem. Vi skal åbenbart til at sidde og knase. Knase. Tonen ringer. Den mindte mig faktisk om 2 sange. Det du spillet der. Jeg vil sige, en hver teenager en vis alder ved, hvad sang det er bare ud for den her ene tone. Så kaster jeg lige beskeder ned i kommentarfeltet, fordi jeg aner ikke, hvad det er for en. Hvis man så hørte det før, så ved man også. Jeg siger, when I was a young boy, my father. Så skulle jeg vide, hvad det var? Nej, jeg er ikke teenager. Du har ikke været emo i starten af. Nej, det har jeg godt nok ikke. Hvis du nok mere. Ja, så det ved jeg allerede i hvert fald, også at man ikke rammer tonerne helt perfekt. men altså, det er lovligt tilgivet. Han kunne komme med en lyd, som jeg kunne genkende på klaveret. Det er sejt. Nå, jeg vil bare lige sige, at vi sidder og får lidt at drikke og skål på det. Vi hygger og deler historier og minder og køreture og gamle biler og familiemedlemmer. Og jeg vil først snakke om lidt af hvert. Jeg hopper tilbage til sluderen. Jeg og Svante er færdige med at sidde inde i sofaen. Vi sidder der ikke mere, kan jeg se det? Yes, godt. Det er fordi Svante han står uden for vinklen. Vi har været inde og kigge på noget YouTube-data for ligesom at sige, det kan man blive klog på. Man kan også lade være, man kan også blive skræmt af det. Og ellers så vi bare snakker, og så snakker noget mere. Og vi har vendt og drejet nogle ting omkring YouTube, miljø, samfund, YouTube community. Jeg gider ikke sige det, så det er samfund på dansk. Det har vi snakket om for at drøfte tanker. Fordi jeg synes, der mangler et eller andet her i DK. Jamen det er sørgeligt, jeg ved det godt. Men det skal nok gå. I kan godt høre, jeg er lidt træt, ikke? Og jeg er lidt grokket. Jamen det er nok fordi klokken den er 2:30. Så Svante og jeg, vi går og skis med dig i leasing. Så godt? Nej. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke gøre. Kan jeg det? Kan jeg gøre det? Er vi så heldige? Og hvor er den? Nej. Der er ingen brumbas nogen steder. Vi kan ikke hjælpe dig. Nå, jeg er lige ind i skidsækken. Der var en brumbas, det er rigtigt. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er fredag, og det var den anden. Michael Schumachers fødselsdag. Tillykke med det. Han lever stadigvæk, gør han, ikke? Der er nogen, der siger, han er død. Jeg bliver helt ked af det. Vi ses lige pludselig, eller på mand søndag. Jeg ved det faktisk ikke, jeg er meget svært ved at finde ud af den her weekend. Men vi ses, når vi ses. Cool. Moin så længe. Sorry, men der mangler altså bzzz i forhold til det her. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Bob Roer, I er non. Hold den flyvende. Bzzz. Så der. Maven er rundt.